Thomas Frank, et flot mål til 1-0 mod Nordsjælland i søndags. I hvor høj grad passer den ind i de mønstre og skabeloner, som du gerne vil arbejde med holdet? Vi går kun efter at score smukke mål, så... Ej. Jamen... Der er så mange ting i de forskellige mål, og det er sjældent, man kan træne det, så sidder 100% i skabet, det man sådan lige laver, og så bliver det fedt ud i banen. Det er altid sådan små afarter af det. Men det er klart, jeg synes, det der løste rigtig godt, det var, at vi var rigtig aggressiv i noget presspil. Vandt i bolden, satte hurtigt en 3-4, korte pasninger sammen og spillede os væk fra presset. Og så prøvede vi egentlig at ramme punkt længere fremme, og så kom muligheden for at spille dybt og bredt til sidst. Så det er jo altid fedt, at nogle af tingene kan lykkes nogle gange, og så er det fantastisk bare ind i Risa. Hvad er det, der gør at netop sådan nogle ting, om så er det en afart, og de der med at tage den rigtige beslutning i det rigtige øjeblik, men hvad er det sådan mere konkret, der gør, at sådan nogle ting lykkes, og man får det med? Jamen, uanset om det er det mål, eller hvad det nu er, så handler det jo om enormt stor vedholdenhed. Træne de samme ting igen og igen og igen. Og når det sidder ind under huden, så er det nemmere at finde sekvenser i løbet af kampen. Okay, der kan man se, at det er det her, vi har trænet. Så det er egentlig det handler om. Vedholdenhed, perfektionisme på træningsbanen. Er det en del af den struktur, som vi prøver at bygge op omkring hele træningen og træningskulturen og den planlægning, I har langt ud i fremtiden? Ja, det kunne man nok godt sige, at den struktur, vi har på træning i løbet af hele ugen, der har vi da rigtig meget fokus på at have spil, hvor vi sætter korte pasninger sammen, hvor vi rigtig gerne erobrer den, men også rigtig meget fokus på både at komme i de her dybe løb, uanset om det er vores kanter eller baks, eller hvem det nu er. Så der er forskellige ting, at det vi gerne vil, der bliver sat sammen.